Ja, Danish Black League. Nice. Ja. Det har jo lidt om sælgemodder.dk. Fail. Epic fail. Alt sammen gratis. Fra sælgemodder.dk. Også som hjemmeside. Åh, når man kan huske, hvad det kan jeg... det er fordi, at de kører en kampagne. Du kan hente sådan noget i kort og godt. Vi har fundet en lille fejl, så man kan få flere af dem. Og jeg er rent ikke kun få en per person, men vi har så fundet en lille fejl, så vi kan få dem, som andre folk ikke vil have. Som de vælger ikke at bruge. Så ja, yeah, nice. Derudover i dag har jeg fået monstrummet herop. Og well, det virker da sådan da. Nu må se, det er fordi, den her her jo, bitch. Den duer ikke til en skid, den er faktisk ret nice, men ja, den klæder mig ikke personligt, jeg gider ikke bruge en krone på den. Den her printer, den virker faktisk. Der er lidt problemer godt nok, men det er blevet bedre. Den har lige fået fyldt op, den her patron her. Det er så nem at fylde de her Epson-patroner her. Du stikker nålen i, og så resetter du den, og så er du færdig. Min farveblækpatron virker faktisk perfekt. Der kommer en farveblæk ud af den lige nu. Man kan virkelig se det. Jeg har sådan en lille resetter her til den. Den gav jeg 20 kroner for. Og så er det blækpatronen, der har givet 19 kroner for hver. Det siger noget om, hvor billigt det er til sådan en gammel Epson. Og det er det også til den nye Epson, jeg har bestilt. Jeg kan rigtig godt lide det her mærke, af en mærkelig årsag. Hvorfor det ikke er så meget rip-off på deres patroner. Og well, når de kan resette så nemt at snydes, og når de bliver fyldt så ekstremt nemt, så er det fint med mig. Hvordan går det, hvorfor en computer genstarter? Ja, lad os bare sige, at... Hvad kan du forvente? Altså, den her printer er nok for nok et par 7 år gammel eller sådan noget. Og jeg var virkelig overrasket, at jeg sagde den i, hvor den var en større driver. Det er mere, det er 64-bit Windows 7, jeg kører på. Så det er ufatteligt, at der findes driver til sådan en gammel printer. Det er utroligt. Men det gør det åbenbart. Og det virker fint, jeg kan printe ud og... Og det er jeg faktisk ikke testet nu, så jeg ser, at min opgave kommer ud fint. Nice, den failede i at sende dens amram. Det kan så bare være grund til pludselig, at det kan være, at min computer er lidt ustabil for tiden. Jeg tror, jeg har noget med min ram. Hvilket er ret nederne, hvis jeg skal skifte ramblok, eftersom at de er meget, meget latterligt dyre lige nu. De er cirka 200 kroner dyre. Jeg fik de her ramblok for 500. De koster 800 nu. Præcis samme ramblok. Så... Fuck, det er de dyre lige nu. Alle computerdele er generelt meget dyre for tiden. Jeg havde altså planlagt på et tidspunkt, at få udfordret min far og farfar, hvor de får min processor og mit motherboard, og så køber jeg et nyt motherboard og en ny processor. Det bliver en kæmpe upgrade i forhold til chipset og en Core i7 i, men ja, lige nu kan det overhovedet ikke betale sig. Det er alt for dyrt lige nu på grund af priserne. Word. Ja, fint. Så jeg starter ret langsomt op. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg har lavet. Men det er langt siden, jeg har genstillet den, og det plejer altid at lave en kæmpe forskel. Især på grund af det lort, man kommer til at få kørende. Jeg har en mulig Logitech setpoint. Og til min Genie-mus. Den er fandme god mus. Det er fandme en god mus. Jeg lavede en unpacking-video af den, dengang jeg købte den. Lort, man kan se laseren. På grund af den infrarød. Sjovt. Fair. Det er en pisse nice mus. Du spiller så godt med den på, når du sidder og gamer. Og, well, jeg vil sige, det er den bedste mus, jeg nogensinde har haft. Godt, så har vi det der fysik, jeg skal printe ud. File. Det var det, jeg prøvede at printe ud sidste gang, måske gav Blue Screen of Death, og ja, det var rigtig, rigtig dejligt. Jeg elsker Blue Screen of Death, fordi de
betyder bare, at man er blevet i røven af Microsoft. Okay? Lad os prøve at gå over på min app. Nu håber jeg ikke, at jeg trykker Printer Properties igen. Altså Instant Crasher. Går jeg blue screen. Hey! Jeg planer med at sætte den over til Text and Image. Jeg skal se. Den siger, den er fuld, selvom den faktisk er blevet genfyldt to gange nu, den der blækpatron. Men lad os prøve. Nå, okay. Print. Lad os se, om den reagerer. By the way, min gamle... Der har den. Min gamle GI5-mus. Røv dårlig, faktisk. Den er faktisk ikke god, synes jeg. Lol, mit GTX 216. Eller kun 260. Core 216. Core. Lol, fail. Hvad fanden laver den? Er den fucking retard eller sådan noget? Hvad fanden er den gang i? Hvorfor er der sådan nogle linjer over det hele? Jeg er glad for, at mine forældre også har en printer. Det kan være på grund af driverne til 64-bit simpelthen bare noget lort. Ellers er det printerhovedet, der er ødelagt. Ja, det gider jeg ikke det så rodet med. Jeg skal have afleveret det her i morgen, så... Fuck man, waste of paper. Sorry environment. Undskyld. Jeg skal nok lade være med nogensinde at gøre det igen. Not. kan jeg gemme den på en rigtig format? Nå, men det er vist nok inden for bloggen. Nu skal jeg ud og printe ud på en anden printer. Yay! Kan vi slukke monsteret? Så kan jeg prøve, som jeg kan finde fix. Nu sidder den fast. Nu er det jo stikket. Hvad kan du forvente? Fik den til 15 kroner på Loppemarkedet. Awesome pris. Det bliver ikke bedre. Lad os gemme på green. Som... Ja, Word 2003 dokument. Jeg er kommenteret til billeder. Det er lidt nede, når de kommer til at stå sådan der. Der er lidt udregninger, det der er i... I ens dokument, de er ret nice at have. Især fordi det virkelig sætter struktur på dine opgaver. Så, tak for at du så med. Comrade, subscribe. Sorry, hvis det var lidt boring. Men sådan er min blog, jeg lægger også nu en gang imellem. See ya.